Det her er Jakob, Line og Mias synopsis, og vores hovedspørgsmål er, hvorfor mister de gamle partier vælgere? Vores synopse omhandler udviklingen i de gamle partiers vælgertilslutning. I 1903 fik Venstre, Konservative, Socialdemokraterne og de radikale Venstre 100% af stemmerne, hvorimod i dag får de kun 54% af stemmerne. Vi finder emnet interessant, da det undrer os, at vælgeradfærden i magtens centrum i Danmark har ændret sig så drastisk. For at svare på ovenstående hovedspørgsmål ønsker vi at redegøre for udviklingen i vælgertilslutning på baggrund af artiklen af Kenneth Tue, De gamle partiers langsomme død. Herefter ønsker vi at analysere, hvorfor vælgertilslutningen er faldet til de gamle partier, og denne analyse skal så danne fundament for vores vurdering af, hvordan de gamle partier kan opretholde vælgertilslutningen. Og for lige at overordnet at sige, hvad vores problemformulering handler om, så har vi valgt at redegøre på baggrund af artiklernes indhold for de gamle partiers vælgertilslutning, analysere hvorfor de gamle partier mister vælgere, og vurdere hvad de gamle partier kan gøre for at opretholde tilliden hos vælgerne. Og vi har valgt at anvende artikler 2, 5 og 6. I forbindelse med vores metodeovervejelsesafsnit, der har vi sørget for at holde den røde tråd, og det kommer til udtryk i form af arbejdet med de gamle partier i de taksonomiske niveauer. Og her der har vi både været inde og lave et redegørende afsnit, et analyserende afsnit og et vurderende afsnit, for at være sikre på, at vi kommer hele vejen rundt. Redegørelsen den er med til at danne forståelse for vores analyse, hvor analysen endvidere skal danne baggrund for vores vurdering. Igennem opgaven der vil vi benytte samfundsfaglige begreber og metoder fra politik- og demokratiforløbet samt vores samfundsfaglige forståelse. Og videre til vores redegørelse. Venstre, Konservative, Radikal Venstre og Socialdemokraterne, de udgør de gamle partier. Liberal Alliance, Dansk Folkeparti, Alternativet, SF, Nye Borgerlige og Enhedslisten, de bliver alle sammen betegnet som nyere partier. Og i 1903 fik de gamle partier 100% af stemmerne, og så ved jordskredsvalget i 1973 oplevede de gamle partier her for første gang at miste store vælgerandele til nyere partier, og dette blev begyndelsen på de gamle partiers nedadgående vælgertilslutning. Og ved folketingsvalget i 2015 fik de gamle partier den laveste vælgertilslutning nogensinde, da de samlet indkasserede næsten 54% af stemmerne. Dette viser os hernede i den graf vi har her, hvor at vi kan se udviklingen i andelen af stemmer til de gamle partier, hvor tilbage i 1903 fik de som sagt 100% af stemmerne, hvorfra det bevægede, altså de lå stødt over de 80 omkring de 90%, og så netop ved jordskredsvalget, hvor at de tabte store vælgerandel, og så frem til i dag, hvor vi kan se at kurven den er på det laveste niveau nogensinde. Så har vi så også den analyserende del, og overordnet set så mister de gamle partier vælgerne, da tilliden til politikerne generelt er faldende. Tilliden til de gamle partier falder blandt andet på grund af for mange unge og uerfarne politikere, der kommer direkte fra universitetet, og flere af dem er blevet skolet i ungdomspartierne, og det er så en udtalelse, der kommer fra Pia Kjærsgaard, som vi har set i en af de artikler, vi har fået tildelt. Og ifølge Svend Åge Westphalen fra Alternativet har de gamle veletablerede partier ikke længere sammenhængende løsninger på samfundets store problemer, men de forsøger alligevel at fastholde magten ved at tilbyde simple og kortfattede løsninger i stedet for de langsigtede. Her mener de også, at de kan pusse sig vældigt op i oppositionen, men når de rent faktisk kommer i regeringen, vil de ikke gennemføre det, de tidligere lagde op til. Og imponerende nok er det netop lykkedes Venstre at få Liberal Alliance med på den vogn ved at tilbyde den ministersedler. Og det er jo så en holdning fra Svend Åge Westphalen igen, også fra Alternativet. De gamle partier er villige til at fjerne sammenhængskraften mellem forskellige befolkningsgrupper for at bevare magten. Og ser vi også på den politiske akse, ligger de gamle partier mere ind mod midten, og der har været mange tendenser, hvor vi har set vælgerne, de har valgt partier, der ligger på de yderliggående akser.
Så derfor så de nye tendenser, de gør ligesom, at de gamle partier ikke har mulighed, eller at vælgerne ikke har mulighed for at vælge et gammelt parti, da de ligger inde på midten, men at når vælgerne de søger ud på fløjene af akserne. Så er vi kommet til vurderingen, og her der har vi så været inde og se på, hvad partierne eller de gamle partier ligesom kunne gøre for at få den her vælgertilslutning tilbage. Og der har vi diskuteret en del, og vi er kommet frem til en kort slags løsningsforslag, som vi ligesom har i forhold til det her problem. Og partierne de skal simpelthen sørge for at sammensætte en mere alsidig folketingsgruppe i de enkelte partier. Der skal være folk både med lang og kort uddannelse for arbejderklassen og for overklassen, så man ligesom ikke kun henvender sine politiske mål mod en del af befolkningen, men man ligesom prøver at komme hele vejen rundt og ramme de fleste mennesker. Og på den måde kan man også få flere i befolkningen til at skabe den her tillid, da de rammer en ligesom bredere del. Ja, og så har vi en konklusion her til sidst, som vi følger artiklerne, hvor de gamle partiers vælgertilslutning faldet over den sidste årrække, og derudover på baggrund af vores... Ja, det gik lidt galt, så vi tager lige konklusionen om. Ifølge artiklerne er de gamle partiers vælgertilslutning faldet over den sidste årrække. Derudover har vi på baggrund af vores analyse konkluderet, at mistilliden til politikerne sker i form af en voksende tilslutning af unge, uerfarne politikere samt mangel på sammenhængende løsninger af samfundets store problemer. Og vi har derudover kigget på dem på den værdipolitiske akse, og vi mener, at deres politiske placering kan have udfordringer med sig i forbindelse med de nye tendenser blandt vælgerne. Og til sidst har vi så vurderet, at partierne skal sammensætte en mere alsidig folketingsgruppe, der rammer en større del af befolkningen. Og det her, det var så vores synopsis om de gamle partier.